Vores tilskuere skal helt sikkert forvente 100% fight. De skal forvente engagement og vilje. Og så er jeg sikker på, at vi kommer til at få et rigtig godt samspil med hinanden, fans og spillerne imellem. Vi, som hold, der har vi selvfølgelig ønsket, at vi har fået nogle flere point på kontoen. De er ikke kommet endnu, men de skal nok komme. Jeg føler hele tiden, at fra hver eneste kamp, der bliver spillet, at vi er under en udvikling, og vi bliver ved med at blive bedre. Jo flere kampe vi får i benene, jo bedre kender vi hinanden. Man skal også tænke på, at der er mange nye spillere på holdet, og vi skal selvfølgelig lære hinanden at kende, men jeg kan helt sikkert mærke, at der er rigtig mange positive elementer i det hele. Jeg synes, stemningen den er fortsat positiv. Vi har en tro på tingene. Vi føler, at det er en god udvikling, vi er inde i lige pt. Vi skal ikke tro, at vi er verdensmestre, men vi skal vide, hvor vi kommer fra, og det arbejde, det skal vi lægge i på banen.